Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag, drenge, der skal vi simpelthen tage et kig på mit hold. Der er mange, der har efterspurgt at se mit hold, og hvor godt det egentlig er. Så det skal vi simpelthen kigge på i dag, sammen med en lille klubtur. Hvis vi bare starter på keeperposten, så har vi ingen ringere end David De Gea. Der er nok mange, der vil tænke, at De Gea 95 rated den bedste keeper i spillet, når vi har en Timothy Neuer, der er 98 rated. Men jeg synes simpelthen, at personlig erfaring i Foot Champions, hvor jeg har haft Neuer, så har han lavet de her udfald og de her drops, som man bare ikke magter hos keeper. Og Timothy De Gea synes jeg simpelthen bare har været den mest komplette keeper. Hvis vi skal springe op til forsvaret, så har vi på højre bak ingen ringer end Kyle Walker, de to centerbacks, David Luiz og Sergio Ramos. På venstre bak, Marcelo. Hvis vi lige skal tage dem en for en, vi kan starte med Marcelo. Så synes jeg bare, at Marcelo, han har både skills, og så har han simpelthen bare så komplette stats. Over 80 i alle kategorier. Hvis man skulle komme med et andet bud, der kunne være verdens bedste venstreback i det her spil, så skulle det nok være Alexandro, men det vil nok ikke passe helt kemimæssigt på det her hold. Hvis vi skal springe herind, så synes jeg simpelthen bare Ramos, 85 pace, 97 forsvar, 96 fysik. Altså ingen tvivl om, at han er nok tæt på spillets bedste centerback. Men der er bare lige det, at han har høj middel i work rates. Det er sådan lidt noget, der trækker ned. Og det er faktisk det samme, der gør sig gældende med David Luiz her. Igen 85 pace, 95 forsvar, 92 fysik. Fuldstændig komplet spiller. Over 80 i alle kategorier. Men igen, han har de her work rates, hvor han er høj i angreb og middel i forsvar. Det er altså noget, der trækker ned. Men hvis man skal samle et centerforsvarspar, makkerpar sammen, kemimæssigt, så er det uden tvivl Ramos og David Luiz, der er de to bedste i spillet. Højrebakken, han behøver vi nærmest ikke engang nævne. Kyle Walker er uden sammenligning spillets bedste højreback. Han har både pacen, den er 96, den er nok 99 efter et holdåndsfokus, og så 88 forsvar, 90 fysik, han løber alt op. Hvis vi går op til midtbanen, så har vi her ingen ringer end Kanté. Så kommer det nok som lidt en overraskelse, at vi har Ronaldo her, og den sidste, der har vi simpelthen Paul Pogba. Hvis vi skal tage dem en for en her, vi kan lige starte med Ronaldo. I forstår sikkert slet ikke, hvorfor jeg har ham placeret på en defensiv midt. Men det er simpelthen udelukkende på grund af kemi, dreng. Og I tænker sikkert også, det her det er ikke spillets bedste hold, fordi man kan få ham i en udgave, der hedder Timothy. Men, dreng, der kan jeg simpelthen ikke lave ham om til den her defensive midt, så det vil ikke passe med kemi, når I ser resten af holdet. Og desuden, der er han faktisk dyrere end Timothy-kortet, med en pris på næsten 3 millioner her. Faktisk en del dyrere. Og vi kan se her, han har scoret, jeg bytter selvfølgelig om in-game, hvor han kommer op i angrebet, og så har han scoret 20 mål i 21 kampe. Han bliver ikke ved med at være defensiv med. Bare roligt, drenge. Her på midtbanen, der har vi Paul Pogba. Jeg synes faktisk, han er spillets bedste midtbane. Der er mange, der har bedre stats end ham, også Kanté, som vi ser lige om lidt, og Nainggolan, Timothy Season. Men de har bare ikke fysikken og højden, som Pogba har. Og så har han også 5-star skills. Altså han er komplet. Hvis han havde haft en Timothy Season udgave, det havde været fuldstændig vanvittigt, drenge. Vi kan også se, at han har scoret 42 mål og 46 assist i 166 kampe. Det er faktisk meget godt som midtbanespiller. Det er faktisk utrolig godt. Så har vi motoren her. Team of the Season, Kanté, drenge. Hans work rates, de er simpelthen perfekte. Høj forsvar og middel, hvis man bruger ham som midtbane, og han er jo ikke verdens bedste offensive midtbanespiller, men han er simpelthen en motor, han løber solen sort, og jeg synes, han er sammen med Pogba spillets bedste midtbanespiller. Så har vi heroppe, der har vi simpelthen ingen ringere end Team of the Season Messi, drenge. Timothy Suarez har vi her, og på venstre har vi Neymar. Hvis vi igen skal tage dem her en for en, vi kan starte med Neymar. Team of the Season Neymar, 5-star weak foot, 5-star skills. Han er simpelthen vanvittig. Han har virkelig god teknik, Neymar. Og han er simpelthen tæt på i hvert fald den bedste venstre kant i spillet, hvis man ser bort fra Ronaldo. Men kemimæssigt, dreng, der er det her verdens bedste hold, uden sammenligning. Jeg har 1 million coins til overs. I ser også min bænk, der har også nogle gode spillere. Men man kan ikke lave et bedre hold end det her. Det kan man simpelthen ikke, hvis man skal få det til at fungere med kemi. Man kan godt diskutere, om det er de bedste individuelle spillere på hver plads. Der kan være en Sandro her, der kan være en Koulibaly eller en Chiellini her. Men kemimæssigt, der har det her hold uden sammenligning det bedste. Timothy og Messi, 99 rated. Der er ikke noget, og man kan ikke klæde overhovedet over Messi. Han er simpelthen så sindssyg. Og Timothy og Suarez, 152 mål i 272 kampe, og jeg bruger ham faktisk ikke engang som angriber. Så det er sindssygt. Han har både fysikken, og han har også pacen i den her opgraderede udgave. Men ja, Ronaldo, han er uden sammenligning stadigvæk den bedste spiller på mit hold.
Jeg synes faktisk ikke rigtigt, man kan mærke forskel på, om det er hans Man of the Match kort, eller om det er hans Team of the Year udgave. Fordi der kommer stadig det her holdåndsfokus, der gør, at han er 99 pace og 99 skud. Så det er kun fysikken, der er forskel på, og det synes jeg ikke, man bemærker. Det synes jeg virkelig ikke. Drenge, hvis vi skal gå ned til bænken, så har vi først og fremmest de her to giganter. Aubameyang og Nainggolan. Det er mine to bedste super subs. Uden sammenligning. Aubameyang kommer ind omkring 70. minut, hvis jeg har problemer. Han har scoret 6 mål i 28 kampe. Det er jo ikke lang tid, han har at gøre med, men det her kort, det er simpelthen så vanvittigt. Altså, work rates, høj, lav, kunne ikke være bedre. Pace, 99 pace, og stadigvæk 90 fysik. Det her kort, hvis han bare havde haft skills, så havde det været tæt på det bedste kort i spillet. Altså, det er nær bedre end Ronaldo. Der er kun lige det her med, at han er for Garbon. Det er ikke så godt at lave hold med. Men som super sub, der er han sgu noget af den bedste super sub i spillet. Og den bedste super sub i spillet i forhold til midtbanen, uden sammenligning, Nainggolan. Eneste kort i spillet, der har 90 i alle kategorier, det er simpelthen så sindssygt det her kort, drenge. Hvis I ikke har prøvet det, er I næsten nødt til at prøve det i draft, et eller andet. Det er sygt det her kort. Man skal gøre alt for at få fat i det. Han kan alt. Han løber solen sort, ligesom kan til, og han kan derudover også score mål. Hvis vi skal tage et kig på min klub, drenge, så kan vi lige gøre det. Der har jeg lidt forskellige. En vanvittig once to watch Sarko her, det var ham jeg fik i min once to watch udgave. Og så har jeg alle de her månedlige kort. I tænker nok, hvorfor har jeg ikke flere? Jeg er kommet i top 100 5 måneder i streg fra december til april, maj. Så jeg har haft langt flere røde kort, virkelig mange. Men jeg har simpelthen bare brugt dem til SBC's. Så jeg har gemt de bedste, og Sanka, fordi han er dansker. Men vi har Alonso, sindssygt god højre, eller venstre bak. Måske, ja, han kunne også være en af spillets bedste venstre backs i Team of the Season udgaven. Salah, Payson, Azpilicueta, Koulibaly, Nainggolan. Det er faktisk det her kort, jeg har været allergladest for at pakke. Jeg har også brugt dem i 274 kampe, drenge. Men det her kort, dengang jeg pakkede ham, det var jo midt på året, og det var jo det bedste midtbanespillerkort i den periode, så det var jeg virkelig glad for at pakke. Så har vi Carrasco, også et sindssygt kort. Mike Jensen, også endnu en dansker. Næsten 80 i alle. Faktisk meget godt. Så lad os gå videre. Men jeg har jo nogle af de her blå kort, og det er jo så fra de her SBC's. Hvis vi kigger på dem her også, så er der også Smalling her. Hans footies udgave, opgraderet udgave. Jeg tænkte faktisk lidt, er det her kort bedre end Team of the Season Lewis? Fordi hans work rates, de er middelhøj, langt bedre work rates. Men nu har jeg prøvet det, og jeg synes bare, at han mangler den pace, som Lewis har, og den komplethed, som Lewis har. Det eneste minus ved Lewis, det er, at han bare farer op i angrebet. Men vi tager med på bænken. Det gør vi helt sikkert, drenge. Så har vi Mertens. Også et sindssygt kort. Han har også brugt sindssygt meget. 261 mål. Eller, haha, det er godt. Men 103 mål i 261 kampe, drenge. Det er altså sindssygt som super sub. Jeg har kun brugt ham som super sub. Så han skal selvfølgelig også have en bænkplads. Eriksen, vanvittigt kort. Jeg har faktisk ikke brugt ham så meget. 55 kampe. Vanvittigt kort. 5-star weak foot. 4-star skills. Men han passer nok ikke ind på verdens bedste hold. Det gør han ikke. Lukaku. Han passer ind på verdens bedste hold, drenge. Men ikke den her udgave. Det får jeg se senere. Luis, komplet venstre bak. Sokrates. Pacen, den er der. Det er også sindssygt kort. Det kunne også godt være en god super sub. Og så Sonaldo, drenge. 22 mål i 68 kampe. Det er også udmærket som super sub. Men jeg tror ikke, han får en bænkplads. Jeg tror, vi har nogle bedre spillere på næste side her. Det tror jeg faktisk, vi har. Der kommer de her SBC-kort, som jeg har snakket om, drenge. Dem lavede jeg en del af sammen med JK. Hvis vi kigger på det, der har vi nogle forspillere her. En målmand, der ikke er verdens bedste. Fasio, lidt halvskildpaddeagtigt. Det er ikke så pisse attraktivt. En Verratti, relativt komplet midtbanespiller. Han mangler bare pacen. Oblak, god keeper. Herrera har faktisk hele pakken næsten. Forster skill, forster weak foot. Men pacen, den er der ikke helt, drenge. Så vi skal videre. Vi skal videre til den her side, hvor godterne kommer, drenge. SBC Torres lavede jeg sindssygt kort. 53 mål i 211 kampe. Også som super sub primært, men også lidt kampe fra startelveren. Hans pace sammenlignet sammen med hans utrolig fysik og højde. Altså det her er et godt kort, drenge. Jeg fortrød lidt, at jeg lavede det i starten, for jeg brugte 1 million coins på ham, men altså, jeg fortryder intet nu. Det skaffede mig en plads til FWC Regionals, så jeg er uden, jeg er lykkelig for det her kort. Cavani har jeg faktisk ikke brugt. Ja, nej, jeg har ikke brugt ham i nogen kampe, men stadig et okay pack pool, når han er 91 rated. Azpilicueta, drenge, pakkede jeg i de her SBC Team of the Seasons. Untradable selvfølgelig. Men 96 pace, 94 forsvar og 91 fysik. Hvis det her kort, hvis han bare havde været lidt højere, drenge, så havde det simpelthen været, altså måske spillets bedste forsvarskort.
Men spillets bedste forsvarskort, det synes jeg faktisk er Koulibaly. Altså, hvis man kunne få det sammen, til at hænge sammen kemimæssigt, så ville Koulibaly være et monster. Høj work rates, 85 pace, 98 og 97 i forsvar og fysik. Det er kort, drenge. 195 cm. Vanvittigt kort. Hvis man skal have en forsvarsspiller ind, så er det her en vanvittig super sub. Virkelig. Og så er den her version af Lukaku. Team of the Season Lukaku pakket af monthly. Det er fandme, det var jeg lykkelig over. 92 pace, 99 skud, 97 fysik. Det er kun forsvaret, mærkeligt nok, at han ikke har 90 i. Det er simpelthen vanvittigt, det her kort, drenge. Det er også sådan et, man bare skal prøve. At 3 mål i 7 kampe, det skal udmærke som super sub. Det er jeg sgu meget glad for. Men lad os lige prøve at se, hvad rating vi kan komme op på her. Hvis vi putter dem ind. Skal vi se, om vi får... Vi får 94 vurdering. 94 vurdering, drenge. Skal vi ikke se, om vi ikke kan få det bare lidt højere? Det tror jeg nemlig godt, vi kan. Hvis vi putter en... Måske... Ja, har vi ikke en 91 rated? Det tror jeg faktisk, vi har. Jo, vi har SPC Torres selvfølgelig. Han skal også have en bænkplads. Uden tvivl. SPC Torres fortjener en bænkplads. Stadig ikke 95 rating. Kan vi ikke godt få den op på en 95 rating? Det tænker jeg godt, vi kan, hvis vi nu tager Mertens væk også. Lad os prøve at tage Mertens væk også, så kan vi se, om den kommer op. Vi skulle gerne have en 195 rated squad her, så lad os se, om vi ikke kan få den op på det. Nå, Koulibaly mangler vi selvfølgelig. Koulibaly, vurdering 95, så det er 195 rated hold der, drenge, med kemi og vurdering. Så altså, jeg synes, det her hold, det er det bedste, man kan lave, hvis man skal tænke på kemi. Vi har den bedste målmand, bedste forsvar, sindssyg midtbane, komplet hold. Så drenge, det var faktisk alt for den her video. Jeg har vist jer det, jeg synes personligt, der er verdens bedste hold. Jeg har endda også over 1 million coins. Så hvis I har nogle bud på, hvad der kunne være bedre end det her, så må I meget gerne skrive det i kommentarfeltet. Jeg føler ikke selv, det kan være bedre, men altså, jeg tager alt til mig. Og hvis I godt kunne lide den her video, og gerne vil se flere af dem her, så vil jeg gerne smide et like, og jeg vil sætte stor pris på, hvis I også vil sub til min kanal. Det var sådan set bare det, drenge. Vi ses en anden gang. Hej!